What's up, mate? Hey, how's it going? How's your video? I'm not here. Put your fucking hands up! Hello there. Det går jo nok. Hvis du går ind og adder mig, så kan du bare skrive til mig. Har jeg rystet? Sådan. Så skal jeg nok acceptere. Jeg skulle gerne være der nu. Mate, famous. Why? Not here. Jesus. The same question. You're streaming all over. If this video ends up on eBay, hello. I'm gonna murder you. Så gør vi det. Sådan. Sleep in like you start. Ja, det var det. Det er nødvendigt. So let. Are you still filming? What's wrong with you? Mate, do I mean? You motherfucker, that was mine. That's the life of a vlogger. Yeah, yeah. No scamming your leeway. That is just so embarrassing. Se, det gør the same thing as you. Kender du ham? Ja, ja, hedder Morten. Nå, jeg kender ham ikke. Come on. Til rummet i her. Okay. Åh nej, nu bliver jeg overfaldt. Hej. Hey. Jeg er så forfærdelig på billedet, og hjælp mig. Ja, selvfølgelig. Er det ham, der stiger på mig? Du skal bare sige hej. Yes. Det var så lidt. What? Må jeg også få et? Sige hej til min live stream. Mate, I will not be flat. I tror du, jeg kan komme til sådan noget forhen i køen, når du skal tage billeder med ham, fordi jeg kender dig? Måske. Skal vi have på the rest af? Så jeg har sikker på, at vi viser jer sammen. Ja, præcis. Ja. Den er fucking sin at tage der. Du har den møg, den er tage der. Ja, ja. Hvad sagde du? Du har lige mørre lukken der. Hvorfor har du de der bukser? Har du købt dem her? Ja, dem har jeg købt inde på noget, der hedder Raremont. Det er hjemmesiden, der kun sælger det på bukser. Oh my god. Det er mega godt, faktisk. Jeg skal faktisk lige finde dem. Ja, du skal? Ja. Raremont. Ja, det er ligesom Raremont, bare hvor det er rare. Ja, ja. Put your fucking hands up! Ja, jeg kommer også ned igen jo, ikke længere. Vi skal nok også, vi skal måske have noget mere tøj eller noget. Ja, så vi har kommet op og det er rigtigt. Det er sikkert. Ja, det gør. Det er det, jeg siger. You too, right? Godt at se jer igen. Det var fedt at møde dig. Ja, fuck også fedt at møde jer, mand. Det var fedt dag, Anders. Fedt at møde jer. Du skal nok sørge for at få dig tagget på billedet. Det ved jeg godt. Jamen, jeg kan ikke altid svare. Jeg kigger på jer. Jeg så, du skrev, du kom, så tænker jeg, ja, fint nok, så ses vi jo her. Ja, det er perfekt. Anders, do you think I might get a photo with you? Yes, of course, man. Men vi skal nok sørge for at få dig tagget på billedet. Ja, gør lige det. Stop. Nå, men så kan jeg det. Så kalder du det. Ha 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 ha
Fik du det på film? Fik du det på film? Må I nu tage at stoppe bare? Fik på jer? Jeg filmede sådan her, så pludselig bang. Ej. Fuck, hvor nice. Det er dem